Jeg har lige fået at vide, at min mormor hun har kræft i hele kroppen, og det er uhelbredeligt. Og hun har nok højst sandsynligt kun 3 til 9 måneder tilbage at leve i. Jeg ved ikke helt, hvordan man skal reagere på det. Hvilke følelser der har været, hvilke følelser man skal reagere med, hvordan man skal reagere med. Skal man udvise følelserne, eller skal man ikke? Jeg ved det ikke. Det er meget, jeg ikke ved. Jeg har altid haft en god relation til min mormor og morfar også. De har altid haft mange snakke, når jeg har lagt håndklæder sammen eller været ude at gå, og hun tager altid telefonen, når man ringer. Jeg har i hvert fald tænkt mig at her i hendes sidste tid og dokumentere hendes liv, hendes tanker, hvordan jeg selv har det, hvordan det påvirker mig. Ja, det er nok det. Mor, jeg begynder bare optagelsen nu her, så ser vi, om hun kan huske det, når jeg kommer derind. Det ser vist ud til, at alt det kører helt fint. Så hvis du bare starter med at beskrive dig selv, mormor. Jeg hedder Lis, og jeg er mormor til Arke. Jeg har 11 børnebørn, og jeg har 3 børn og 3 svigersønner. Sådan. Men for mig er min mormor meget mere end det. Det her, det er det allerførste billede, der nogensinde er blevet taget af os sammen. Lige siden jeg kan huske, har jeg altid fundet en stor glæde i at se min mormor. Der var altid noget at lave. Så tog vi ud at bade, på Aros, i klatrepark eller spillede kort i timevis. Og når dagen var omme, lavede hun altid min livret boller i kaj på en måde, som ingen andre kunne. Som årene er gået, er vores relation kun blevet endnu stærkere. Hver weekend, mens jeg lægger håndklæder sammen, rings vi ved og taler om alt fra politik til min næste mærkelige YouTube-video-idé. For sådan er min mormor. Hun investerer altid alt, hvad hun kan, for både at forstå mig og min verden bedst muligt. Men en dag får min mormor en besked. En besked, der vendte op og ned på det hele. Jeg tænkte på, vil du ikke tage os igennem, hvad der helt præcis skete her den 14. november 2023? Den 14. november ved vi, at der er et eller andet galt, men vi ved ikke, hvad der er galt. Vi har ikke fået noget at vide om, hvad der er galt. Og vi skal op til samtale i Skyby med en læge, og der siger lægen sådan, at de har fundet kræft i begge mine æggestokke, i lymfekirtlerne. Der er kræft i min lever, som de ikke kan operere. De har noget med fedtforklædet, hvor lymfekirtlerne sidder på, som også skal bortopereres. Men jeg skal først have kræften til at svinde ind, for at de kan opereres, så derfor får jeg kemo. Og det var den meddelelse, jeg fik den dag. Og som jeg sagde til lægen, der kan jeg huske, jeg sagde, det var en stor mundfuld at æde. Altså, jeg spurgte lægen der til samtalen, om der var noget håb for mig, og det sagde de, det var der. Så det tror jeg jo nok, der er. Men personligt, her og nu i dag, har jeg det sådan, at det er selve operationen, når de åbner mig, og de kan se, hvor slemt det ser ud. Det spekulerer jeg jo lidt på. Det kan være, at jeg bliver 90, det kan også være, at jeg er så uheldig at gå hen og miste min mand. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg er meget usikker på det. Noget af det, som jeg husker allerbedst fra det interview den dag i dag, det er, hvor håbefuld min mormor hun er. Min mormor hun er stærk i sit kræftforløb. Faktisk så meget, at hun ikke helt vil erkende, hvor syg hun er, og hvor avanceret den operation, hun skal have, egentlig er. Hej, jeg er på vej til Aarhus nu. Der er jo kun 3 dage til mormors operation. Jeg er lidt bekymret, men det skal jo nok gå godt. Helt konkret så skulle min mormor have skåret flere ting af sine organer.
fjernet hele sit underliv, fjernet dele af sin tarm, og resultat af det her altså også fået en stomipose. Så selv hvis min mormor hun overlevede den her operation her, ville det altså være ting, som ville give hende gener resten af livet. Men trods de store risikoer overlevede min mormor operationen. Det betød, at håbet nu var større end nogensinde før. Samt at de 9 måneder, min mormor oprindeligt var sat til at have tilbage, nu forhåbentlig var blevet til meget mere. Herefter kom min mormor hjem, hvor hendes helbred var blevet meget bedre. Hun havde gået på mod, og hun responderede super godt på kemoen. Alting var nu ved at se rigtig godt ud for hende. Føler du lidt mere håb for fremtiden, nu du har været igennem operationen, mormor? Ja, jeg føler stadigvæk håb, og som jeg har det nu, så håber jeg på, at far og mig kan få nogle år stadigvæk sammen, for jeg synes, vi har alligevel meget at give hinanden, og jeg tror jo måske også, som far også siger, jeg er i grunden stærk, så jeg tror måske også, at jeg kan komme, altså jeg kan få nogle år. Det tror jeg. Jeg har i dag fået besked på, at min mors kræft det har spredt sig yderligere, og at lægerne har været nødsaget til at erklære hende terminal, fordi hun simpelthen ikke kan tåle mere kemo. Det betyder, at der ikke er mere at gøre. Der er ikke mere, man kan gøre i hendes behandling. Det er som om, at den der følelse af uvished, som der lige var forsvundet, og jeg var kommet af med, den lidt er kommet tilbage. Den her gang er det bare lidt en uvished om, hvad der nu skal ske. Og ja, hvor længe der er tilbage. Man kan sige, det eneste, som vi i hvert fald ved med 100% garanti, det er, at hun kommer til at dø af det her. Det er på mange måder skræmmende, hvordan døden er det eneste, vi har lovet her i livet. Og alligevel så bliver man så ramt, når den er ved at nærme sig. Men endnu mere skræmmende synes jeg, det er, at man på blot 5 måneder kan gå fra at tro, at man har nogle år endnu, til at være erklæret terminal i et stadie 4 kræftforløb. Det hele føles på mange måder som en stor rutsjebanetur. Hvad er det, du skulle, mor? Jeg tager over til mormor nu, og jeg bliver derovre indtil det er slut. Velkommen til streamen alle sammen. Absolut fornøjelse at se jer. Jeg håber, I har det helt igennem fantastisk. Ikke så meget der. Hvordan har du det, Arke? Jeg har det godt, men jeg står faktisk også lidt i en svær situation for tiden, nu du spørger. Det er sådan, at jeg har fået mulighed for at se min mormor den sidste gang, inden at hun dør. Jeg er lidt i tvivl, om jeg egentlig skal gøre det, eller lade være. Fordi jeg føler egentlig, at jeg har et ret godt minde med hende i forvejen, som jeg gerne vil huske hende for. Så jeg synes også, det er lidt ærgerligt, hvis jeg kommer derover og så bare kommer til at huske hende som værende sygt sløv. Fordi det ligesom er det sidste billede, jeg får af hende. At det her, det reelt var et dilemma for mig, det skammer jeg mig faktisk en lille smule over. Heldigvis så fik jeg en bestemt kommentar, som fik mig til at indse, hvad det rigtige valg egentlig var. Tag dig over. Du skal ikke gøre det for din egen skyld, men for hendes.
Jeg har stadig meget tydeligt det her billede i hovedet af at komme ind og se min mormor ligge magtesløs med sorg i ansigtet og se dybt fortabt ud. Alt det håb, hun tidligere udstrålede, var nu væk. Efter nogle timer, da jeg skal sige farvel til min mormor, der krammer jeg hende og får sagt til hende, vi ses mormor. Her svarer hun mig, det tror jeg desværre ikke, men du skal vide, at jeg elsker dig. Det er det sidste, min mormor hun nogensinde har sagt til mig. Altså, man tror jo, at man ved, at man skal dø. Og det ved alle mennesker, men man ved det ikke alligevel. Jeg tror, at det her citat fra min mormor er det, som beskriver hendes kræftforløb bedst. Uvisheden. Ja, selv da hun var død, var jeg ramt af en uvished. Er det normalt, at jeg ikke er grædefærdig? Burde jeg være mere ked af det? Reagere anderledes? Jeg havde en følelse af uvished over for, hvordan jeg egentlig havde det med den nyhed, jeg lige havde fået. Jeg kom til at tænke på, har du egentlig forberedt noget til det med begravelse, mormor? Praktisk har jeg for mange år siden broderet et stamtræ, som skal ligge på min kiste. Det sidste spørgsmål, jeg stillede min mormor, inden hun døde, det var, hvad hun gerne ville huske som. Der svarede hun, at hun gerne ville huske som en, der havde været til stede, som en, der var nærværende. Og jeg tror, at lige netop den tanke er noget af det vigtigste, man kan tage med fra den her video. Nærvær. At være til stede i de relationer, man har. Med sine søskende, bedsteforældre, mor og far og venner. For inden man ser sig om, vil man ønske, at man bare havde været lidt mere til stede. Det vil jeg i hvert fald over for min mormor. Jeg kommer til TV-avisen. Jeg sidder og snakker med Akke. Nå, og hvad mere? Og så glæder jeg mig til nytårsaften. Og hvad mere? Og så bliver jeg interviewet af Akke. Hvad er interviewet? Det er dig, der er journalist. Nå, god dag. Det var TV-avisen.